Velkommen til en ny udgave af Stelcast, hvor jeg er glad for at kunne sige, at Ole Knudsen er tilbage. Ja, det er skønt. Efter sommerferien. Efter sommerferien, udhvilet og frisk og klar simpelthen til at kaste over nye ting. Ja. Og i dag havde det er et plan og et ønske, jeg har haft ret længe, fordi jeg vil godt anmelde Anders And & Co. Ja. Og man kan sige, der kommer et om ugen, og det gør der stadigvæk. Ja. Jeg kan ikke længere finde ud af, hvad dag det er. Hver torsdag, tror jeg det er. Ja, det er hver torsdag. Ja. Og hvis man er abonnent, kan man være heldig at få det i weekenden inden. Yeah. Ja, meget tidligt. Det kommer stadigvæk. Det koster rigtig mange penge i dag. Det koster 42,95 i den almindelige udgave. Og så er der også et ekstra nummer med dobbeltnummer, der kostede 74,95. Altså 75 kroner. Det er mere end da vi var børn. og det kostede en krone inklusiv oms. Ja. Men jeg gerne vil anmelde det, fordi der er ingen, der fortæller noget om Anders And & Co., og alle folk taler, så taler de, hey, Carl Barks, we all love him, og vi har mødt ham, og det kan vi tale længere om. Yes, og har gjort før. Ja. Vil du fortælle noget, man ikke har fortalt fra vores møde med Carl Barks? Han kørte stadig i bil, og var han 110 år gammel? Han var 95, da vi besøgte ham. Han er sådan en flyder, som han stadig kørte rundt i. Jeg tror, når de så det, så tænkte de, ach, nu kommer Carl Barks flygt. Jo, men ja, det er ligesom i Florida, der triller de, og der ser man sådan nogle videoer af ældre mennesker. Det var han helt i orden med. Han var ret frisk jo, altså. Han så ikke så godt mere. Nej, han lavede jo kun de der malerier. Ja, og det fik vi en meget lang fortælling om. Men han var sindssygt hyggelig, da vi besøgte ham i Grants Pass. Men det, ham taler man hele tiden om, og så taler man hele tiden om Don Rosa og hans ting. Men Anders And & Co. er jo fuldstændig proppet med tegnere og forfattere, som slider og slæber for at lave de ugentlige historier. Og nytegnet og nyskrevne, ikke bare sådan en masse. Og de er sgu bedre end deres ryg, fordi der er lidt sådan en idé om, at man skal Barks, perfekt. Ja. Don Rosa, og så de andre. Det er sådan, det er et eller andet industriprodukt, som jo ikke er nær så godt. Præcis. Og det synes jeg lige, man skulle sige. Altså, så jeg satte mig for, at vi har læst de samme fem numre. Yes. Og så vil vi tale lidt om dem. Vi ved ikke, om vi når alle fem, fordi der er meget at sige. Ja, virkelig meget at sige. Men var det ikke også dit indtryk? Jo, jeg har jo også læst det løbende. Det har jeg også. Og hvad hedder det med stor fornøjelse, som vi jo har snakket om før. Det er altså netop simpelthen imponeret af, hvor gode mange af de nye historier er. Ja. Altså simpelthen høj kvalitet, virkelig godt tegnet, gode pointer til sidst og sådan noget, altså virkelig. Ja. Selvfølgelig findes det noget, der ikke er lige så godt som alt det, men det er sådan, det jo altid. Ja, det er det. Det er også det der, man taler om de gamle Anders And-blade som geniale. Men der var altså, hvis ikke det var lige de gode tegnere, så var der også rigtig meget andenrangs ting. Og så var der rigtig mange, synes jeg, kan jeg huske, nu, især fordi de blev genudgivet alle, sådan, alle de gamle hæfter. Faksimileudgaven, præcis. Ja. Der kunne man se, så var der alle de der åndsvære med lille stykke rev. Og sådan, man lille stykke rev? Det nemt kunne jeg ikke lide, og der var også nogle kedelige noget med nogle mus og sådan noget. Og de tre små. Ja, elstyr. Som I kan høre, er det eksperter, der er i studiet i dag. Men hvor man bare siger, der er lille virkelig stykke ulv. Ja, der er virkelig meget, altså møg også. De er faktisk lidt gode, nogle af dem. Hvad var det værste i det gamle Anders And-blad? Et gamle Anders And-blad, og du slår op i det og siger, ikke ham. Hvad vil du sige? Dumbo. Dumbo, ja. Jeg vil sige Vax. Jo, ja, Vax var også frygteligt. Kedeligste tegneserie i verden. Og jeg er ked af, hvis jeg fornærmer nogen, men det Vax. Nej, det var kedeligt. Det var som regel kun jo avisstriber, men så var der også nogle lange historier. Og ja, men det er meget sjovt, fordi i de nye hæfter, der er de også ligesom holdt fast i traditionen med lange historier, så er nogen kun på tre sider og sådan noget. Det kan jeg meget godt lide. Og så har de så jo indført de der. Men det vender vi tilbage til krimigåder og sådan nogle ting. Ja, og der vil jeg sige, at det ikke lykkedes mig at løse nogen af dem nogensinde endnu. Altså, du gåeste, som jo faktisk er lidt et kombination af et gammelt format, som Werner Weib Olsen lavede. Inspector Danger og Vogue har også skrevet rigtig meget til Anders And & Co. I sin levetid. Nå, men jeg tænkte, at vi tog fat. Vi har læst de samme fire numre, fem numre, og så tager vi fat i hvert nummer, og så gennemgår vi, hvad det består af, og lidt om, hvem der har tegnet det. Det vi nu ved. Og der er du altså klogere end mig, må jeg sige. Jeg er først og fremmest god til at slå op. Jo. Altså, jeg har fulgt det i mange år. På hvad? På Indux. Nå,
Har du den stående hjemme? Nej, nej, den står jeg på internettet. Indox, I-N-D-U-C, vi skriver linket. Indox.org. Internettet. Der sidder nogle fantastiske nej, det er smart. Der ved fans, jeg. Som det fylder fedt. På med oplysninger om, om de her folk. Og det har jeg så lige researchet lidt på. Men det er, jeg vil sige, det er den hjemmeside, der har givet mig det hele. Det er fint. Men den giver et billede af, at det er virkelig mange forskellige mennesker, som sidder rundt omkring i Europa. Især Europa, og tegner. Og det vil jeg så godt bare, inden vi går i gang, spørge dig om en enkelt ting. Sidder de så i Barcelona og tegner til det danske Anders Sandblad? Ja, der er altså der er flere forskellige firmaer eller udgivere. Der er nogle udgivere, og så er der nogen, der producerer serier. Og det er tit de samme. Og Egmont, det gamle Gutenberghus, de har jo så en stor afdeling i København, som producerer serier, tegnet af folk alle steder, også i det kommer vi frem, Finland, og Norge og så videre. Så er der en hollandsk redaktion, som selv producerer, og som har nogle virkelig gode folk. Så er der italienerne, som laver utrolig meget af det, der er i Jumbo-bøgerne, som ikke dukker, men der er også nogen med her. Og så er der, har de der åbenbart de der, som jeg kan vurdere det, uden at vide præcis, hvad der er sket, så er de der udgivere, og dem, der producerer serier, de låner nogle tegner fra hinanden ind imellem. Ja. Så tegnerne er i virkeligheden freelancer, som så laver de en historie til det ene. Men nogle af dem er så meget ofte arbejdende for dem, for de kan godt lide den måde, vedkommende arbejder på osv. Og det har jeg så også noget statistik på, når vi ser på nogle af tegnerne, om hvor meget de egentlig har lavet. Fordi det står der også på Indox. Man kan slå op på statistik, og så det står der... Ja. Men er det så også sådan, at den historie, der er for eksempel i nummer 32, den kan også godt være i det hollandske blad, den samme historie. Ja, men ikke samme tidspunkt. Nej, nej, okay. Så kan spredt, altså, og de her også, så er det spredt rundt omkring. Okay, ja, ja. Generelt tror jeg, det er de samme historier i de skandinaviske blade, og så ellers, så bliver de fordelt. Og hvordan det system fungerer, det har jeg aldrig fundet ud af. Det er ret spændende, synes jeg, men det kan vi måske researche i, hvordan de rent faktisk fordeler dem. Men der sidder en redaktion, der er en redaktør på Anders Sand & Company, som... ansvarshævende udgiver Frank Vilstrup, redaktion Janette Jensen, Svend Skytte og Nadja Gadiel Poulsen. Ja, Svend Skytte kender man som tegneserieredaktør mange forskellige steder. Ja. Også tror jeg, at det er nogle af de folk, der har med basserne at gøre, faktisk. Ja, det tror jeg. Det korte og lange er, at de sidder jo så og vælger historierne ud fra det udvalg, der er. Og det vil sige, at Anders Sandblad har mange forskellige... det er ikke alt sammen dansk, og de plukker sådan lidt fra det og lidt fra det. Hvordan de... Det må egentlig være meget sjovt at vælge, fordi det skal jo ikke være den samme type historie hele vejen igennem. Nej. Der skal være variation, en komisk historie med Anders And, og noget med en onkel Joachim, der er lidt mere spændende, eller hvad de nu har til rådighed. Men, sætter de ting i gang, ved du det? Altså siger, vi kunne godt tænke os ind. Ja, ja. Ja. Ja, redaktionerne ved ikke, om de siger, at de beder om det. Nej. Det gør de måske nok. Det kunne være spændende at få at vide. Det, der sker i hvert fald, er, at der er en redaktion, som laver historierne, sender man nogen, der skriver små synopser, og så... Ja, på den måde, ja. Og det har været et større system i gamle dage, end det er i dag. Det er mit gæt, fordi der er ikke så stor efterspørgsel. Altså, det her blad kommer jo ikke i så stort oplag, som det gjorde i 70'erne, 80'erne og 90'erne. Nej. Så mit gæt er, at de har måttet spare på nogle ting, og jeg har også set, at der har været nogle sparerunder på Storyhouse. Fordi at man kan sige, at efterspørgselen efter Anders And tegneserie er ikke så stor, som den var engang. Nej, men der er stadigvæk, det udkommer stadigvæk, og der er nogle gode ting i. Så lad os starte med, det her det er nummer 28 fra i år. Og der er simpelthen en af de bedste historier, og virkelig en af de bedste historier, jeg har læst i mange år, det er faktisk coverhistorien. Ja, der er en historie, der passer til coveret. Ja. Det der er der jo ikke altid. Ikke altid, nej. Og der skal vi så lige sige, at Anders And har fået en nabo, jeg ved ikke hvornår. Ja, det er jo en af Carl Barks opfindelser. Ja, men den går helt tilbage til 40'erne. Jeg synes på et tidspunkt var han væk. Ja, han blev ikke brugt så meget, men naboen er meget populær i dag. Knarvorn. Og han optræder i virkelig mange historier. De har altså ongoing nabostridigheder. Ja, det er jo en klassisk situation, og Knarvorn er ekstremt ond. Anders And er jo... Anders And bliver hissig nok, så er han lige så ond. Og her er der sker det, at de selvfølgelig som sædvanligt driller hinanden, og Knarvorn, han spiller så åbenbart tuba, fordi det er jo altid godt. Og så bliver de ved og ved og ved, og til sidst så kan Anders And ikke holde det ud. Og han siger, jeg bliver døv af det her. Så tager han til sin ørelæge, som siger, ja puha, du er det samme, der er ved at blive døv. Men nu skal du bare se her, der findes et særligt retreat
en stille teltlejr, campingplads. Der skal du tage op et stykke tid. Hvem er så også i denne teltlejr? Så pludselig viser det sig, at Knarvorn har den samme ørelæge. Så han er også deroppe. Og det er noget med, man må kunne viske, og det går jo galt for dem hele tiden, for de kommer op og skændes hele tiden, og de kommer til at råbe. Og de bliver sat op. Og de bliver sat i sådan isolationstelt, så de andre ikke kan høre dem. Den kunne Bart jo godt have lavet, ja, den kunne han godt have lavet. Den er fremragende. Den er virkelig god. Og til sidst ender det så bare med, at de ikke kan holde ud af at være stille længere, så tager de bare hjem og bliver ved med at irritere hinanden, og så spiller han tuba, og han har høreværn på, og det hele går. Det sjove ved det er, at jeg tror, ideen er stjålet fra en gammel kortfilm, der hed Trombone Trouble. Naboen har en trombone. Ja, en trækperson. Ja. Men der er jo hele tiden ting, hvor de løfter ideen. Men jeg synes også, den er sindssygt godt eksekveret. Og den er også virkelig fint tegnet. Ja, og der kan man så sige, den er ikke fra Danmark. Nej. Den har en lille H oppe i hjørnet i koden. Nå, der er en lille kode i hver billede, i hver startbillede. Og H betyder Holland. Ja. Og der finder vi så, nu krediterer de dem jo nu. Ja, de begynder at skrive, hvem der tegner. Det har de gjort i mange år efterhånden. Og historien her er skrevet en, der hedder Herman Rosen. Ja. Og han er altså en hollænder, som er født i 1966, og har skrevet masser af forskellige tegneserier. Han har skrevet historien her. Og når man så går ind over hans statistik, så har Herman Rosen skrevet 301 manuskripter til hollandsk Anders And historie so far. Det er vildt. Og du sagde, hvornår var han født? Han fødte i 66. Han er alligevel gang i den. Ja, det er, han er tryg på. Og han har også fået forskellige priser for sit arbejde med andre tegneserier, men altså specialiseret sig blandt andet i at skrive de her plots. Og så har de altså koblet ham på en italiensk tegner, tror jeg det er. Han er spanier fra Barcelona. Og han er nemlig en, som normalt tegner mest for de danske serier, fordi Danmark har altid har dyrket en helt afdeling i Barcelona, hvor der har siddet masser af tegnere. Okay. Da jeg kendte Gutenberghus Egmont i gamle dage i 90'erne og 80'erne, der var folk altid i Barcelona. Nå, simpelthen fordi de hele tiden, er sådan en stor tegnestue og sådan noget. Men det er så en, der hedder Ignasi Calvet Esteban, eller bare Esteban, som... Og han er noget ældre, han er fra 48. Han er gammel gut. Men han er dog alligevel... Og han har tegnet næsten 300 historier til det danske blad. Ja, 264 står der, og så 36 til hollænderne. Ja, det er altså sjovt. Og det vil sige, han har sådan skiftet lidt rundt, og hollænderne, som har... Vil sige, den hollandske redaktion har altid haft en lidt mere holdning til, at det skulle ligne gammeldags Carl Barks. Ja. Og det kan man sige, det... altså, Esteban er ikke helt derhenne, fordi han er meget, der er meget mere... dynamik i det, end der vil være en Barks-historie, og den er lidt mere action-betegnet, men og så er der, at der er udpræget filmbilleder, som det er, hvor Anders And ser sådan her ud, eksploderer. Hvor han eksploderer, hvor det bare er et eksplosionsbillede. Ja. Men Knarvorn i den her udgave ligner jo stadigvæk Carl Barks-udgaven. Det må man sige, at jeg synes, han er tæt på, så Esteban er en af de gode tegnere. Ja, det er han virkelig. Og altså over 264 historier, som han stoppede, står der, i 2013 med at tegne til Danmark. Okay. Og denne her historie er, jeg kan ikke se årstallet. De skriver desværre ikke altid. Nogle gange skriver de her, nogle gange gør de ikke. Jamen, nogle gange, de skriver det altid, når det ikke er en ny historie. Okay. Så skriver de, den har tidligere været trykket. Kan du se årstallet, om der står et årstal deroppe i den lille der, fordi du har bedre syn end mig? Altså, det er meget, meget, meget småt. Der står 2022. Jamen, sådan fra 2022. Men det kan det jo så ikke være. Jo. Han stoppede i Danmark, no. Men fortsatte med at lave ting i Holland. Og så har de så fået det fra det hollandske? Ja, netop. Så den her er fået fra Holland. Så det er den første historie, Stressende Stilhed, med en hollandsk forfatter og en spansk tegner. Og den er sgu god. Ja, den er virkelig fin. Skal vi så lige bladre det nummer igennem? Det der kommer du gået, det gider jeg ikke, for jeg kan ikke finde ud af det. Så kommer der en Fætter Guff-historie, og den... Den er også ny. Ja, og den er tegnet af en moderne legende, her i den her sammenhæng, nemlig den finske tegner Kari Koronen. Og ham har jeg noget med et andet sted, fordi han er også med i et af de andre blade. Ja. For nu tog vi det i en anden rækkefølge, end da jeg lavede research. så derfor så kan jeg ikke lide... Men Kari Koronen har jeg lagt mærke til i lang tid. Han er faktisk usædvanlig derved, at han er en af dem, der skriver sin egen historie. Ja. Systemet er ellers meget... Du som tegner modtager du en historie.
Og så skal du tegne den. Men Kai Kornan har fra starten, han er meget fanagtig. Han har lavet nogle serier, hvor han har referencer til alle mulige gamle Carbax-historier. Og Don Rosa, han er fan. Han fødte i 73, Kari Kornan, som altså lavede den her Fedt og Guf-historie. Og den er sjov, den der Fedt og Guf, fordi det er fuldstændig usandsynligt setup. Og det er jo altid godt. Det er ligesom, man aldrig forstår helt, hvordan Anders Sand har fået det job, han har fået. Sådan noget. Fedt og Guf, han melder sig som frivillig brandmand. Yes. Og når man nu ved, hvor dårlig han hvorfor er... Hvorfor melder han sig til noget som helst? Ja, præcis. Og så skal han sove på stationen, og han falder i søvn hele tiden, så når der er brandalarm, så når han aldrig at komme katastrofalt. Op fuldstændig. Men så sker der hverken værre eller bedre, end at han går i søvne, og det lykkes ham på mystisk vis at få slukket en brand, som de andre slet ikke... Fordi han går i søvne, så kommer han ud til branden, inden de andre kunne nå at komme der. Jamen, jeg kan se, at i sidste billede vågner han op der, hvad der er sket. Man har sovet gennem sin heltegerning. Jamen, det er jo genialt lille historie. Ja, den er kun på 5 sider, og Kai Kornan tegner forrygende godt. Virkelig godt. Altså meget, meget skarpt og sjovt og energisk. Kai Kornan, hold nu fast. Ved du, mange historier han har lavet? Nej. 414. Der tæller så også ensidig historie med, at han har lavet gag. 414, det er fandme mange. Han er født i 73. Nej, det er helt vildt. Ja. Han laver jo ikke andet. Jo, det gør han faktisk. Han var også med til at designe, læste jeg et sted, tegneserierne bygget over Angry Birds-spillene, som også blev lavet som tegnefilm. Så han er superdygtig. Kai Kornan, også en af de tegnere, man skal lægge mærke til. Han har så 5 sider. Det er en sindssyg historie. Den er virkelig fin. Så er der Heks i det trick, som jeg er ikke så vild med. Er det som generelt, du bare ikke kan lide hende? Nej, jo, hun er god, når hun slås med Joachim von Anden, men her er det bare sådan noget med noget pjat, hun skal lave eller andet. Så den skal vi springe over. Den, jeg kan hurtigt sige, den er også finsk. Af Jaku Seppala, og så er den tegnet af Carlos Mota. Som også er en italiener, men jeg kan se, om jeg har noget på dem i den anden, et af de andre blade, fordi det er de på kryds og tværs, ja, det er jo det. Så optræder de jo i det ene blad og i det andet blad, så når man først begynder at forske i dem, så det er det et rod. Ja, nu skal vi se, Carlos Mota er født i 69, han er brasilianer og har tegnet cirka 100 historier. Okay. Og så er der ham her, ham der skrev den, som var Jaku Seppala, som også har arbejdet sammen med Kai Kornan. De er nok venner. Han er født fra 77. De har gået i skole sammen. Det er de nok. Han har skrevet 381 historier. Det er altså også vildt. men den er lidt kedelig. De her figurer, det er nye figurer. Har du set, hvem det er? Ja, altså de der Hokus og Pokus. Altså, Heksiette Trick har fået 2. Ja. Det er da gode navne. Det er gode navne, virkelig gode navne. Men hun har fået 2 niæser, ja. Som sendte 2 goth-piger. De det springer vi over. Men så er der en det er ikke godt alt sammen. Så er der en ensidig... Nej, det er ikke dårligt. Så er der en ensidig historie, som det er ret sjovt. Altså, det er bare sådan en god vittighed. Det er Georg Gearløs. Han er til sådan noget opfindermæsse, og så har han opfundet verdens mindste helikopter, så man kan flyve gennem nøglehuller og alt muligt. Og så ham ved siden af, han synes godt nok, det er et ret god opfindelse. Han ærger sig lidt, fordi han har jo også opfundet noget. Og så får han helikopteren fløjet hen til hans opfindelse, som viser sig at være en automatisk fluesmækker, og så knaller han den ene. Det er det eneste menneske, jeg kender, der kan få noget ud af en ensidesvits i Alexander Company. Den Georgielus historie, den er tegnet af Pablo Reche. Han er fra også Barcelona. Ja. Det kan man måske også høre på navnet, og han har arbejdet for Egmont og har lavet flere hundrede historier for Egmont i tidens løb, og har også lavet mange andre ting. Han har for eksempel været animator på Asterix og Vikingerne, som var en dansk Asterix-film. Nå, hvor sjovt. Så har han været animator på en ret flot spansk film, der hed El Cid, bygget over El Cid-myten for 10 år siden, og også på den ikke så sjove, men for italienere og franskmænd sjove Titeuf-film med en af deres figurer. Og så har han arbejdet for at lave puslespil og alt muligt for Panini i Italien. Så altså, han har arbejdet hos alle sammen, og det her, det er en historie, han har lavet for hollænderne. Yeah, så han har været rundt Pablo Reche. Så er der mere i det her blad. Så er der... Nå ja, det er sådan en klassisk film, tegnefilm-agtig ting. Anders mod bierne. Nå ja,
Bisset biodiversitet. Ja. Ja, og når det, der er bierne, ja, det er de, og de er gode. Og det er jo en gammel, jeg ved ikke, om det var i film først? Eller jo, det hvad? Var, Jack Hanna lavede en 3-4-5 film, Honey Harvester og Bee at the Beach, ja. Og nogle andre, hvor Anders Sand er mod bierne, ja. Som jagter ham som sådan jagerfly. Ja, præcis, præcis, præcis. Men jeg vil se, hvem der også er med i den historie. Nå, nu skal jeg lige kigge. Knarvogn er der også. Ja, men altså, han dukker lige pludselig op. Det er utroligt. Han er blevet den største figur, ja, han er i Anders Sand efterhånden. Altså, udover Anders Sand. Det vil han nyde, det vil bare ikke nyde at vide, fordi ja, han var bare en bifigur, der ikke skulle være mere, og det er typisk. Det er skægt. Der har vi ude i en forfatter, som ikke har lavet så meget endnu. En kvinde, der hedder Carolina Hjertensson, ja. Som kun er registreret for 20 historier so far, men det er for ganske nylig. Okay. Og så det er åbenbart måske en af de kommende stjerner. Ja, ja, ja. Og så er den tegnet af Alberto Savini, som er en af de gamle tegnere, født i 65 i Milano. Nej. Er den ikke? Nej, det er Fernandez. Undskyld, ja. Det er Fernandez. Ja. Og Fernandez, han er, Savini kommer et andet sted, er spansk. Han er også født i 65, så det var det samme. Ja. Og han har også arbejdet på Barcelona. Han har også, ifølge et leksikon på nettet, der har han også tegnet til Rolf Kaukas Fix og Foxy, som er en af de tegneserier, jeg tror, vi kommer aldrig til at lave noget om. Det vil jeg også sige. Altså, det skulle være hadetegneserier. Ja, nå, men den kan vi også lave. Tegneserier, jeg hader. Ja. Der er også et par stykker. Ja, et par stykker. Ja. Han har også lavet Angry Birds, og så han er sådan... og han er nogle gange chef art director for det firma, der hedder Comic Cup, som er et studie i Barcelona, okay. Som er, hvor de har forsøgt at producere på samlebånd til Egmont med mange forskellige tegner. Så nogle steder i historien står der den og den tegner og Comic Cup Studio. Okay. Så vil det sige, så har der været andre, må det være. Så må der have været andre indover. Men han har så tegnet bierne her, og det synes jeg, de er godt tegnet. Fint. Den er fint, og det er sjovt at se dels Georg Gjellis hus, men også slutbilledet, hvor han har fået samlet dem alle sammen. Ja. Det synes jeg er meget flot. Og så til sidst er der en actionhistorie, som jeg er ret vild med. Det er Onkel Joachim og flyvende tallerkener. Og det er jo altid godt også, når der, det sker jo faktisk tit, at der kommer små flyvende tallerkener i Anders Sand-universet. Ja. Den er rigtig fin. En af mine yndlingshistorier er Onkel Joachim med de små grønne, som er en af de gamle Carl Barks historier. Ja, det er ikke dem, der kommer her. Men der kommer nogle. Jamen, der er nogle monstre, der kommer ud af den der, som er meget flinke. Ja. Den er lidt for kort for sin... Jeg synes, det er sådan en historie, som havde lidt mere episke kvaliteter. Men den er super godt tegnet. Og den er virkelig flot. Det er, de har sådan en maskine, der kan for eksempel få alle mønterne til at skabe figurer og sådan noget. Ja, ja, ja. Og det er han ret vild med. Onkel Joachim. Hvilket jeg egentlig ikke vil. Det han vil være sindssygt ligeglad, tror jeg i virkeligheden. Ja, måske. Men det er en lidt absurd tanke. Omvendt har han jo bad, så han har jo noget med dem. Men der er ham der Fernandez, vi nævnte før. Ja, han er også tegner, men han er sammen med en anden. Som hedder Jordi Alonso, som også er spanier, født i 76, og som ifølge deres optegnelser har tegnet for hollandsk Anders Sand og lavet 1161 historier. Ej, det kan ikke passe, men det står der altså. Det må være nogle korte, nogle mange af dem. His main body of work consists of stories with Walt Disney characters for the Dutch Donald Duck Weekly. Okay. Ja, jeg kan godt forstå, at han ikke har nogen anden body of work. Det vil jeg også nok sige. Men han har også været at lægge mærke til Savini og Alonso. Det er gode folk. Og så er den skrevet... Nej, det er Savini, der har skrevet den, men Alonso har tegnet. Savini... er fra Milano og har skrevet til masser af også Moby Duck Heroes historier. Ja. Moby Duck. Ja. Kan du huske, at Moby er? Han blev jo politisk ukorrekt, fordi vi er ikke så glade for at fange valer med. Nej, det skulle man egentlig ikke have gjort i første omgang. Nej, i virkeligheden. Det skulle man have overvejet. Men det er ikke nogen grund til at prøve at fortryde nu. Men dem har han tegnet en del af. Vi tager et blad med her, ikke også? Jo, det gør vi. Er du med på at tage nummer 29? Ja, lad os gøre det. Forsiden er Anders Sand i en båd, og så med Fætter Vims. Ja, som jo ikke optræder tit, men... Nej, men han er på vej tilbage. Ja. Og en af dem, der dyrker ham, det er en dansk tegner. Nemlig den i Danmark så kendte Flemming Andersen. Og den første historie er med ham. Og han har tegnet, altså jeg synes jo lige, han er startet, men han har tegnet 314 historier. Han alligevel. Hold nu op. Er sindssygt dygtig, men det, der er ved ham, er ikke, at det er nedsættende, men han er meget mere påvirket af den italienske streg. Ja, altså helt klart Jumbo-bog-agtigt. Ja, netop. Ja. Han minder om Jumbo. Der er
en ekstrem dynamik i hans tegninger. Ja. De er vanvittigt meget mere karikerede, end man ser i Karl Barks. Ja. Og på den måde er han så en af dem, der... Altså, nogen vil sige... Poetaner vil sige, ja, at det kan jeg ikke lide. Men jeg vil sige, at han er en af dem, der udvikler det, og bryder med normerne. Plus er han... Altså, hans figurer er rigtig sjove. Ja, de er ret sjove. Hans udgave Fætter Vims er virkelig skægt. Virkelig skægt. Den historie her, den hedder... For travlt til at holde ferie, ja. Og Fætter Vims skal på ferie, og han får kæmpe udstyr og alt muligt sådan noget af det, men altså, det går grueligt galt, og Hexette Tricks er også ind over for at ødelægge alting. Og, altså, de holder jo ferie, men de kan næsten ikke klare det. Nej, altså det er hårdt. Det er hæsblæsende hold. Det er sådan en typisk 10-sider starthistorie, vil jeg sige, i Anders And. Der er også lidt involvering fra Hexia det Trick, og de er i et eller andet eksotisk sted, som sikkert er virkeligt. Nye Anders And-historier kan nogle gange godt lide at lægge virkelige steder ind. Ja. Nogle gange synes jeg, det bliver lidt påtaget. Nogle gange lidt påtaget. Og lige meget, men her fungerer det fint, fordi man ved ikke helt, hvad det er. Den er også sådan lidt, og den er også lavet lidt filmisk. Altså, der er også nogle gags, for eksempel, hvor Peter Vims... Ja, men det er det, Andersen i nødskald. Han er meget filmisk. Peter Vims får al luften fra en gummibåd ind i sig, så han bliver oppustet og flyver op. Så det, altså, det, men han er så god til at tegne det, at det faktisk fungerer. Altså, man det tror var, på det. Ja, altså, det er rigtig sjovt. Manuskriptet er også en dansker, Gorm Transgaard, som har været tegneseriefan i årevis... i tegneseriemiljøet allerede som teenager. Jeg husker way back, tror jeg, at han havde noget med nogle amerikanske tegnere, der kom til byen, og han lavede interviews med dem. Okay, okay. Vanvittigt energisk. Men han har skrevet manuskripter til Disney-serier i årevis nu. Jeg kan hurtigt sige, jeg har ham stående et eller andet sted her. Gorm Transgaard har skrevet... hvor har vi ham henne? Han optræder rigtig tit i de her blade. Altså en dansk, han bor i øvrigt på Costa Rica, okay. Kan jeg oplyse. Smart. Og det er jo det, der er karakteristisk ved Anders And manuskripter, er, at man kan jo altså, man kan bo, hvor man vil henne. Hvis man vil skrive til Anders And, behøver man ikke sidde inde et bestemt sted. og det lever de meget af, at folk skriver manuskripter alle mulige steder fra. Så hvis man har lyst til at skrive Anders And manuskript, skal man skrive til dem. Og det er ligegyldigt, hvor man skriver fra. Det var det, jeg mente. Nå, ny historie her i nummer 28 af det. 29. Så er der en ret sjov grønspættende. Og det er en kvinde, der har skrevet. Og tegnet. Oh, ja. Michaela Frara er tegneren. Okay. Hun er italiener, født i Rom, 76. Hun har lavet 321 historier. Ja. Til Anders And. Og det er så nok til de italienske, det vil sige, mange af dem har vi sikkert set, og dem, der har læst Jumbo-bøger. Ja. Og hendes manuskriptforfatter er Monica Manzoni, som også har skrevet en del, men ikke så meget. Hun har skrevet 13 manuskripter til Danmark, 29 til Italien, men det er altså to italienske kvindelige forfattere og tegnere, der har lavet den her historie om oprydning. Den er meget fint. Den er jo kort, men den er meget fint fortalt, synes jeg. Ja. Der er jo faktisk ikke så forfærdende mange kvindelige tegnere. Nej, og slet ikke i Anders And sammenhæng. Der er den store Nunez, som vi måske når stød på, men her er der altså to tegnere, som har lavet en lille historie om Georg Gerløs og Rip Rapperup. Og grønspætterne, undskyld. Der er en dansker også, og nu har jeg glemt, hvad hun hedder, men hun har også en historie med her. Nå. Som er den første nordiske kvindelige... Jeg tror, hun er dansker. Okay, det støder vi så på. Hende har jeg ikke noteret mig, men vi finder ud af det. Ja. Næste historie er af en hollandsk tegner, forfatter, der hedder Jan Kruse. Pandekage. Kokken. Ja. Pandekagekokken. Den er virkelig sjov, fordi det er sådan klassisk. Det er meget klassisk, ja. Ja, klassisk, sådan cowboyfilm-agtig, hvor de kæmper mod hinanden. Ja. Der er nogen, der er bedre pandekagebager end andre. Hvordan cowboy? Jo, altså Western Shootout. Og på den måde, ja. Det er sådan noget, det er sjovt, det er sådan noget, mafian er involveret i det store pandekagebageri og sådan noget lignende, og den har en meget moralsk slutning, selvfølgelig. Ja, det vil jeg også sige. Men der er nogle gode nærbilleder, Anders And, tegnet af Comic Cop Studio, som vi talte før om, og så med hovedtegner Daniel Perez, men der kan man altså se, det her en, hvor der helt sikkert er flere tegnere inde over den samme historie. Ja, okay. Og den er hollandsk. Der er et H deroppe, er der ikke? I under pandekagekøkken. Ikke engang.
Jo. Netop. Meget fin lille historie, synes jeg. Skægge figurer. Nogle af dem lidt Carl Barks-agtige, og jeg synes faktisk også, at enderne, eller de små ender, ser også Carl Barks-agtige ud. Meget det gør fint, de. Meget det er meget fint, fint ja. Næste, jeg har set, det er en kyldepylde- og ryllehistorie. Det har været dem, jeg sprang over oftest. Jeg ved ikke, hvorfor. Ja, det gjorde jeg de gamle også. Anders Andblad. Det er Comic Cop-studiet. Der er slet ikke krediteret nogen tegner. Det er studiet, der har lavet den. Og så er det en hollandsk forfatter, forfatterinde, eller kvindelig forfatter, Wilma van den Bosch, født i 56, og som... som vist ikke laver mere for Disney, men som i en periode har lavet rigtig mange historier til dem. Og det her er altså Comic Cop Studio, der så har tegnet den. Når man apropos det der med, at det så ikke er krediteret med navne, kan man så sige, har du nogen fornemmelse af, måske også i Disney-sammenhæng, eller i hvert fald Anders Sand-sammenhæng og sådan noget, at kunstig intelligens bliver involveret som tegner. Nej, det tror jeg ikke. Det tror du ikke? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Altså, det kan det jo sagtens. Det spekulerer de sikkert over lige for øjeblikket. Men, her, det er så enkelt en ting at tegne sådan en tegnsag. Der er så lidt sparet ved, okay, at der sidder en tegner og tegner det her på et stykke papir. Det er jo ikke teknologisk nej, på nogen måde. Der er ikke nogen, der laver baggrunder. Det er tegneren, laver helt skidt selv. Og manuskriptet kan tit være akkompagneret af det som jeg ved, de gamle redaktørfolk kaldte scribbles, som er sådan en form for storyboards storyboard, udgave af det. Så nej, det tror jeg ikke. Nej, men det, altså, det tror jeg sgu ikke. Altså. Men det går jo så hurtigt, så man kan snart ikke følge med. Nej, det er rigtigt. Så er der en af... Så er der sådan en lille kort, fedtmulig historie, som faktisk er meget skæg også. Og det er en rigtig god forfatter, der hedder Stefan Petruska. Hvad, så kan jeg vel sige, fordi det der er det sjove ved den der, kan du huske den der med Peter Sellers, hvad hed den, Mr. Chance, eller hvad fanden pokker hed den? Being There. Ja, som var en gardner, som gik rundt og sagde en masse gardnervrøvl, som de så tog, som, og så blev han nærmest... Du skal passe din have, ja, det var sådan, du ved, selvfølgelighed og den har de lavet på Fedtmul. Fordi han har repareret sin bil, og så skal han ind og vaske hænder, og så går han ind i firmaet, så tror de, det er den nye chef, der kommer, og så siger han sådan et eller andet, så siger han bare sådan noget, jeg skal vaske mine hænder. Nej, det er jo fantastisk. Ja, ja. Det er lidt det samme her. Ja, det er fuldstændig det samme. Ja, det er virkelig sjovt, og så finder de så ud af, at det ikke er ham. Men det er jo, altså, de leder jo efter idéer, altså der sagtens være Stefan Petruska, der har skrevet det. Han er faktisk amerikaner, født i New York, og skrevet tonsvis af plots, 255 til de danske. Og så har han også skrevet til Dark Horse og til Spider-Man på Marvel og X-Files for Tops og flere andre. Så han er en meget erfaren mand, der så altså springer mellem meget avanceret og superhelte og så en lille historie med fedtmule. Som her. For eksempel også, fordi han er lidt fjollet, jo, det er navnet Goofy, sådan noget, siger, jeg kan også godt lide at fange sæbebobler. Så siger de, måske tror han, at sæbeopera er den nye fremtid. Det er sjovt, de ikke bruger lidt mere tid på den historie. Ja, den kunne nemlig godt have været foldet ud. Den er jo rigtig god, sjov, altså. Den er rigtig sjov. Hvad kommer der så? Der kommer en lille... En lille Anders Sand 2. Ja, den har jeg altså sprunget over. Der har jeg ikke. Det er den er hollandsk. Men så kommer der til gengæld for lige at sige en fin gammel. Så kommer der noget klassisk. Vicar. Ja. En serie fra 1981. 81, ja. Vicar var jo den store gamle tegner af de nye. Ja. Jeg har interviewet ham en gang. Ja. Hvor Egmont havde hævet en masse af deres tegnere til København. Han tegnede for dem i... Han er født i Chile og arbejdede der, og så arbejdede han... Både han i Barcelona, arbejdede ikke i Chile, men han var den første store tegner i Barcelona. Okay. Og han er født i 34 og døde 12. Og jeg kan huske, at jeg havde lavet nogle interviews med dem, og de talte jo kun italiensk. Ja. Så jeg havde sådan en tolk på. Og jeg kan bare huske, jeg forstod ikke helt, hvad de sagde, men når man spurgte dem, hvad de var inspireret af, så sagde de alle sammen, Karl Barks. Alle sammen. Det er altså skægt. Han var så stor for dem. Ja. Altså, det er slet ikke til at beskrive, hvor meget han betød for dem, og hvor meget de serier har betydet. Og Vicar er en af de aller bedste af de tegnere. Han har lavet, hans produktion er ret stor, men ikke så stor som så mange andre. Jeg kan ikke rigtig forstå, at de her tal, der står, at han kun har lavet 86 historier til Danmark, 20 til Italien, 11 til Frankrig og nogen også til World
publishing. Ja, det lyder jeg synes, han har lavet flere. Ja. Men Vicar kunne man godt lave en hel udsendelse om, fordi at den her historie er jeg ret vild med. Den kan jeg huske den fra dengang, oversat af Sonja Rindum. Jeg bemærker netop, at det er gode gamle Sonja Rindum, der er oversat. Ja, og hun bliver krediteret her. Ja. Og så det er den, alt er, som det skal være, og det er onkel Joachim og hans sekretær, og der er nogle tegninger, som er så baxistiske, så man tror, det er løgn. Plottet er hvad? Ja, det er noget med, at han skal give bidrag til en eller anden børneskolehave. Det er et klassisk setup. Ja, han vil bare ikke give penge til noget som helst. Nej, hvorfor skulle han da også det? Altså, så kommer der, og de er fantastisk gode, de der matroner, der kommer gående, som er i den der forening der. Ja, fordi de er alle truende. De er virkelig truende. De er virkelig farlige. Og de er meget Carl Barks-agtige. Ja, det er de. Det er virkelig sjovt. Og det der, at onkel Joachim, når han skal hygge sig og være fri for dem, så sidder han hjemme hos Anders Hand, og så ser han cowboyfilm i tv med en snack ved siden af. Altså, det ser simpelthen så rart ud. Prøv at se det billede. Ja, det er virkelig fint. Det er også noget med, at de gennemskuer alle hans løgne, så de kommer ind på kontoret, så gemmer han sig. Sådan, nej, han er ude. Sådan, hvorfor hænger hans hat så på slumtjenerne? manuskriptet her, Vicar skrev ikke manuskripter selv, så vidt jeg husker. Manuskriptet er skrevet... Hvad hedder Jim Kenner? Ja, Kenner. Han er mystisk. Nå, okay. Fordi jeg kan ikke kunne finde ud af særlig meget om ham. Jim Kenner er jo amerikaner, som boede i Danmark. Han er født i Canada og flyttede til England og så til Danmark. Og han er far til en anden, der har skrevet historie, der hedder Gerald Søren Kenner. Okay. Og han er nok død, men jeg ved det ikke. Han er født i 1920, så det tror jeg. Ja, nok. Men der selv Indocs ved ikke særlig meget om ham, så altså, hvis der er nogen af jer derude, der ved noget mere om Jim Kenner, og jeg min research bare er helvede til, så må I meget gerne skrive det i kommentarerne, fordi han er lidt en af de mystiske. Han er registreret for rigtig mange historier, og også til andre tegneserier end Disney, men han har altså skrevet, og han har skrevet flere historier til Vicar, og som holder sig på samme klasse. Ja, den er sindssygt godt konstrueret. Jeg synes, den er virkelig fin. Virkelig fremragende. Ja. Og der bliver man, når man læser den, tænker man, ej, det er godt. Og der er vi selvfølgelig tilbage i, at der er vi så tilbage i 80'erne, men dengang i 80'erne, der synes man ikke, det var godt nok. Nej, det er jo interessant, ikke? Jeg kan huske, man så det og sagde, og nu kan jeg se, det er sgu ret godt. Ja. Så der sker også noget med, at når det bliver gammelt, så bliver det godt. Ja, men der er jo, apropos for at vende tilbage til Carl Barks, som vi startede med at snakke om, altså, der er jo ingen tvivl om, at han er god. Altså, du skrev jo selv en bog om ham, og der blev du faktisk tvunget til, kan man sige, gåseøjne, til at læse jo alt, der fandtes, fordi de var jo jeg læste det her fantastiske Carl Barks Library fra først til sidst. Jeg gjorde det i helt kronologisk orden. Og det er kun orden. Én kassette, skal vi lige huske at sige. Ja, der var 10, ikke også? Jo. Eller 12, 15 er der. Og det var en ufattelig oplevelse at læse den, mens jeg prøvede at skulle de brokker, jeg havde, og vidste om hans liv. For jeg havde jo interviewet ham selv, men de biografiske detaljer, dem fik jeg fra andre forfattere, der havde lavet dem. Men han var en meget spændende, fantastisk menneske. Og det er hans... Altså alt det, der er i det her blad, det har han på en eller anden måde sat gang i. Ja, det har han. Men spørgsmålet er... Om vi ikke skal fortsætte det her i en anden episode. Det synes jeg, vi skal, fordi det er sjovt at snakke om os. Altså, også der fordi er det, så mange gode er så meget skægt. Og jeg kan se, at vi havde et nummer her, som var nummer 35-36, det her dobbeltnummer, hvor der er nogle tegner. Der er både nyt og gammel. Der står Gorm Transgaard. Endelig har vi ham. Jeg fandt ham her. 499 plots har han skrevet. Altså, jeg kan ikke engang opfinde et plot. Nej, vel? 499. og der er så også det her nummer 32. Ja, den er og de, jeg vil sige, de er ikke udvalgt for at være specielt gode. De er bare plukket. De er altså, faktisk plukket af. Hvorfor? Altså faktisk har vi taget de numre, som de numre, jeg tilfældigvis havde købt inden for den sidste stykke tid. Ja. Nede på Møen i et sommerhus for at hygge mig. Ikke? Ja. Og jeg havde dem, fordi jeg abonnerer på det. Og det vil sige, så du sagde bare, jeg har dem her. Så de er fuldstændig tilfældigt udvalgt. Ja, simpelthen. Men det, der er sjovt ved dem, er også jo, at vi har talt om Anders And nu, uden at tale om en Barks eller Don Rosa-historie overhovedet. Ja, faktisk. Det er interessant. Altså, vi har kun haft en Barks-tegning med her, for ligesom og at holde... Vi har jo sagt Barks-ordet mange gange, men Barks-ord. men nej, der er ikke, det kan være, og der er ikke nogen i de her hæfter overhovedet. Nej. Og det sjove ved det er, de er gode alligevel. Ja. Jeg kan simpelthen varmt anbefale, bare en gang imellem at hive et Anders Sandblad ned fra kioskhylden. Jeg tror, man kan være sikker på med det niveau, der er, at der er i hvert fald 2-3 historier, som er gode, og så kan det godt være, at der er nogen, der bare er so-so. Men det, de er gået væk fra, det er,
jeg synes, der i 90'erne og 0'erne var rigtig mange lidt for historier, der var, hvad skal jeg sige, det var næsten for oplagte. Ja, det er som om, der er lidt mere her, der er lidt, og man kan mærke, at dem, der laver dem, er rigtig fans af de oprindelige ting, og arbejder så videre med det. Og så er der bare nogle tegnere, der er blevet sindssygt gode til at tegne Anders And, så man er jo ikke i tvivl om, at det er... Nej, det er topkvalitet. Ja, det synes jeg også. Mange tak, fordi du så med her i vores program. Hvis du kunne lide, hvad du så, vil du sikkert også kunne lide en af vores mange andre videoer, som ligger her på kanalen. Så husk lige også at abonnere og den der lille klokke, så du får besked hver gang, der er noget spændende nyt fra os.